Flygtningetragedien i Middelhavet kom pludselig meget tæt på, da familien Jetsby for en uge siden var på sommerferie på den græske ø Lesbos. Familien boede på et hotel tæt ved byen Molivos, hvor de overfyldte gummibåde ligger til med flygtninge, typisk på vej fra Tyrkiet. Sønnen Magnus Jetsby filmede ankomsten af en af bådene, hvilket gjorde et stort indtryk på hele familien. Læs mere i lørdagens Horsens Folkeblad.